bedre ud. Okay. Filmer ikke nu, eller? Jo. Filmer du nu? Ej! Jonas, for helvede! Jonas, pladsen springer spasser. Fuck, du spasser. Fuck, du spasser, du er. Fuck, du spasser, Jonas. Find en tæp. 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 Ikke. Et tæp, et eller andet for helvede. Vand på den. Nej, ikke derfra, ikke derfra. Nå, det kunne man godt. For helvede, Jonas. Hvor er det ikke har nogen teorier om, hva'? Jonas, Filmer du spasser. Selvfølgelig gør jeg det. Nej. Neder. For helvede, Jonas. Havde du ikke tænkt over, at dampene var nok spasser? Nej! Nej, mand. Jonas. Gik lyset, eller hvad? Jeg slukker det. Nej. Jonas, du skal have gjort det der rent. Fuldstændig. Hvordan må vi ellers slukke? Men det ved jeg da ikke. Ud og gør den her våd i bruseren her. Spasser. Filmer du stadig? Ja, jeg gør sgu da. Bare ud over. Bare ud over. For helvede. Åbn alle vinduer. Fuck, man, det har jeg. Fuck, I gal oven i hovedet, de er. Jonas, du er gal oven i hovedet. Jo, jeg kan godt. Slæb nu på bålet. Åh, Det er sgu da ikke varmt. nej, men det er kanten af vasken, ikke? Her, slæb nu på bålet. Ud på bålet. Ud på bålet, Bob. Ud på bålet. Smid den bare der, tag straffen. Dammit. For helvede. Ja, det var så Jonas her, der var en spasser og ikke kunne finde ud af at Det er ham her. Det er ham her. Psykopat, mand. I min lejlighed. Åh, fuck.